Hej drenge og piger. Velkommen tilbage til Knack eller Kak eller hvad det nu faktisk kaldes. Men jeg er definitivt i hvert fald klar. Så det skal definitivt i hvert fald nok blive spændende. Håber naturligvis I sidder behageligt. Det gør jeg i hvert fald. Det er helt sikkert. Let's do it. Og vi var nået ind i en skov, eller sådan noget, var det vist. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Men jeg tænker, at her kan jeg sagtens snakke. Til styrbord, der er kampvogne. Så vi sidste gang. Det er en gamle klippemine. Tunnelen er meget lang. Det er ikke til at sige, hvad goblinerne pynser på. Lad os lande og se nærmere efter til fods. Det er fedt, det er dansk tale. De har barrikaderet indgangen ganske grundigt. Vi må finde en anden vej ind. Det går hurtigere, hvis vi deler os. Måske nord, øst og vest gennem skoven. Vi tager skoven. Kom så, Nak. Udmærket. Er på vagt, Nak. Skoven er fyldt med farlige væsener. Okay. Bam. There we go. One more time. Det var ikke så galt igen. Oh. Right there. Jeg ved ikke engang, om professoren han kommer. There we go. Whoa, my goodness. Okay. Okay. Og hold øje med bombefyren. Se om jeg overhovedet kan nå at komme væk. Ja, jo. Jeg døde der næsten, så. Så der skal jeg jo bare lige være hurtigere. Move. Okay, tredje gang og løbte gang. Det kan være måske et dobbelthop, vi ikke kunne gøre det. Der bliver try. Yep. Ja, okay. Så dobbelthop bliver det simpelthen. Dobbelthop. Alrighty then. Godt mærke, at mit joystick er ved at blive lidt rustent. Se, det er en gammel bygning med nogle relikvier. Okay. Nope. Blev en lille. Jeg vidste ikke, det var Pokémon, jeg havde spillet.
Nope. Lad os lige vente på, at den får gjort, hvad den skal. Now. Nack, de fælder er tegn på, at der er problemer på spil. Se dig for. No. Han fik mig der. Yes, it is. Come on, jump. Whoop. Jeg troede, jeg kunne lave et dobbelthop. Lad mig prøve dobbelthoppet nu. Udmærket. Aktiver dem. Nope. Kan jeg? Nope. Skal jeg få tjekket derover? Nej. Okay så. Nope. Nice. Now, jeg kan lave noget ravage her. Dejligt. Jeg fik det snuppet. Ja, okay. Det er meget, meget flot for at være 2013 grafik. Au! Nope. Okay. Nej. Her er med det jo en fælde. Men det er simpelthen bare mudder. Hvad med det her? Ildsted. Og du burde ikke kunne ramme mig her, så... Nope. Nope. Okay, let me try this again. Spænd på igen. Nope. Oh my goodness. Damn. Lad os lige få taget brugskoene først. Get out of here. Nope. Now I can do it. Noget hemmeligt her. Det var en af de helt store. Okay, fair nok. Gør det bare sådan der, det er ikke noget problem. Just a little bit. Bam. Double jump. Womp, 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 womp. Woo! Smash. Come on.
mere gæde. Stay. Stay now. There we go. Much better. Det er en, der springer i luften. Nej. There we go. Så vokser jeg lige en lille smule igen. Så er hun så også i går. Oh my goodness. Hvor er det træls, jeg ikke kan hoppe og så angribe. Jeg skal simpelthen helt tæt på for at kunne gøre det. Ja, det er så annoying. Men simpelthen bare noget, jeg skal vende mig til. Quite nice. I like it. Det ligner guldstykker. Det tror jeg faktisk, det er. Doktor, jeg har fundet en anden indgang til minen. Godt klaret, Nack. Venligt. Nack. Jeg er på vej. Damn, der er meget guld herinde. Åh, det bliver simpelthen bare ikke bedre. Nice. Det var faktisk det, der rent faktisk var planen. That is awesome. Hvis jeg naturligvis synes, den er ikke super lang, så laver jeg selvfølgelig en mere, og naturligvis ligger den ovenpå, hvis det er med, selvfølgelig. Men det skal jeg derefter i hvert fald nok finde ud af. Og hvis ikke, så ved jeg derefter i hvert fald, hvorfor. Men ja, jeg kan lige så godt bare tage af nu, fordi igen, det er 50-50. Men tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg forhåbentlig tilbage på din skærm. Pas godt på hinanden derude til næste gang. Hej med jer. Sørg også for at lige ramme klokken, så ikke at glippe noget. Hej så længe. Så spillet hedder Nack. Må se om jeg kan huske.